dips, dips. Ja, ja, endelig. Jeg skal mega meget på toilettet. Jeg skal pølle. Jeg skal pølle helt sindssygt. Så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. Hey allesammen, det er den mandige el her, og i dag der skal vi spille et Roblox-spil, der hedder Judy, sammen med Comkeen. Ja, Comkeen er, woo! Ah, det er så fedt, vi sidder inde i det her spil. Vi ved ikke helt, hvad det går ud på, hvad Comkeen? Jeg aner ingenting. Du sagde, hvad skulle join det her spil? Jamen, jeg fandt jo bare et Roblox-spil. Det var din opgave at læse, hvad det gik ud på, jo. Det ser mega hyggeligt ud der. Hvad skal der ske? Vi skal herned, så vi skal lige herned. Giv lige videoen et like, hvis jeg også tror, vi skal herned og starte spillet. Vi skal ind i den her. Der er plads til to her. Okay. Jeg kan skynde mig ind. Kom. Okay, jeg er gået ind. Jeg er også ind nu. Er det også to derinde? Der står to ud og to leaving. Hvem det er vi også? Pandaen bu herinde? Jeg ved ikke. Altså, jeg er i hvert fald leaving i et sekund. Okay, leaving. Okay. Der står leaving. Leaving. Spændende, om vi er på hold sammen. Ej, vi skulle have taget en af dem, hvor der var plads. Hey, du forsvandt. Vi kunne have været flere, ja. Okay, kom lige tilbage, tak. Ja, men jeg ved ikke, Mina, ved vi, at vi er forsvundet nu? Jamen, du er forsvundet. Jeg kan ikke se dig nu. Så er du bare forladt spillet. Tak for det. Jamen, Mina er ved at låse en cut, eller gennem en cutscene lige nu. Jamen, du forlod spillet, Comkeen, så du har forladt det. Skal jeg komme tilbage, eller? Du skal komme tilbage, Comkeen. Comkeen, han saboterer min video. Vi har lige optaget en video til hans kanal, og så saboterer han med at forlade spillet. Simpelthen, det er tavligt, det der. Der var det. Okay, herovre. Comkeen, her. Kom, nu er jeg nu. Sådan. Okay, og så vi har Frej med, og vi har Jonathan-drengen. Jonathan-drengen og Frej the man. Men nu ved du jo, hvad spillet går ud på, fordi du ligesom lige har fået lov til at prøve det jo. Jeg gjorde ikke noget. Den sagde, insane in the membrane. Vi andre ventede der god 5 minutter på dig i hvert fald. Ser du Hollywood-skillet lige nu? Ja, jeg ser det, der er blomster. Jamen, der er solsikker. Var det det? Der er også en dårdyr. Eller et rollarm. Den er lidt rød i det, er den ikke? Baby el. Det er fordi solen er så tæt på i den her verden. Hvad er det der? Judy. Judy. Hvad sker der, Judy? Det ligner en animatronic lidt. Ja, det er sådan noget. Hvad sker der, mand? Judy. Hvad er det? Hvad sker der? Jeg føler lidt, at der godt kunne have været noget mere information. Vi er i Hollywood, og vi har fundet en bil med noget, der står Judy på. Og nu er vi lukket ind i hvad? Judy Tunnel of Shame. Vi skal tage den her. Jeg har sat mig ned her. Kom, okay, jeg vil også gerne sidde her. Sådan. Dej! Så tager vi den bagved. Kom her. Jeg skal sidde for os. Okay, vi gjorde det. Vi sidder for os. Okay. Vi lukkede dem. Er du også first person lige nu? Ja. Okay. Det er mere hyggeligt, når det er first person. Oh yeah. Yes! Nu. Så er vi afsted. Ses, mænder. Ses, så kan I blive her, så kan Judy komme og smække jer ind. Så kører båden. Altså, er vi børn, Comkeen? Prøv lige at se, hvor høj den der ryg er. Jeg kan ikke se op over. Jeg er for lille. Indtil videre har jeg absolut ingen idé om, hvad historien eller hvad det her går ud på indtil videre. Ingen idé. Julia er længere fremme der. Ja. Du har samlet alle de der coins op, ikke? Ja, og stjernerne hedder det. Ja, du skal have stjernerne. Ja. En i hver farve. Jeg ser ved siden af Jonathan-drengen. Jonathan, giv aldrig op. Ja. Båden kører nok. Nej, synker vi? Vi synker. Det er da skrald, det her. Jeg æder med min dårlige følelse. Min båd er sunket. What the holy moly, mand. Okay, nu går det da først galt. Vi skal op på den her søjle her. Jeg skal op på en søjle. Okay. Er I med? Ja. Jeg kan ikke... Det er svært i first person. Judy er Hollywood Monster. Star turns plastic. Det er sådan mit plastiknarmarit der på TV3 eller sådan noget. Og så er der en eller anden... jeg kan ikke lide det. Jeg brød smag om det, eller hvad sige. Men jeg føler også, lidt, det er dig, der skal gå forrest til din video. Så går jeg forrest, ikke? Jeg skal ikke gå forrest i hvert fald. Vi kom den der vej. Kan vi komme ned der? Kan vi komme under den der? Ja, vi kommer under. Sådan. Dips. Jeg skal mega meget på toilettet. Jeg skal pøle helt sindssygt. Vi har lommelygter. Hvor har vi det? På mus, venstreklik.
Ah, mega fedt. Åh, oh, ja. Yeah. Hvad sker der, mand? Så sker der lommelygte på hele tiden. Hvad sker der hen? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Hvad sker der, Judy? Jeg forstår det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg er lidt tvivl. Jeg tror altså overhovedet ikke, det er et gyserspil. Jeg tror bare, det er sådan et spil, så kommer man hen, og så er man inviteret til fødselsdag, og så... Øj, den lyd kan jeg ikke lide, den lyd kan jeg ikke lide. Hvem lavede den lyd? Åh, dig. Okay, vi skal bruge en lighter, eller kan du godt tænde den uden? Ellen er så hot, han kan tænde den uden en lighter. Jeg prøver at gnide gevirret ned i olien her. Det slår ikke gnister, kom King. Det virker ikke. Det er sikkert. Jeg har åbnet en dør her. Okay! Hvad nu? Judy er en skelet-robot! Okay, gå lige den anden vej! Okay! Kan ikke gå derovre, men! Okay. Jeg er respawnet. Okay. Okay, så hun var bare rundt der. Der står, at hun var lavet af plastik, ikke? Hun var en skelet-robot. Hvordan gemmer det? Det er bare fantastisk, det der! Hey, Judy. Okay. What up, my man? Okay. Judy! Jeg står inde i sådan en locker lige nu. Og det er den, jeg ikke kunne finde ud af at komme ind i. Jeg har bare gået ind i den, men hun står ude foran og bare venter. Okay, men jeg har gået derhen, hvor jeg fandt den, så nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Der er bilen hernede, kom King. Jeg har fundet bilen. Og en skruetrækker. Hun står... Oj. Og en lighter. Okay. Vi er ved siden af hinanden. Oj. Kan du se hende? Afsted! Okay. Var det hernede? Hernede. Var det ikke? Det var hernede. Jo, det er hernede, ikke? Sådan. Jeg har lighteren. Go for it, man. Yes. Du brænder. Okay. Okay. Og så skal vi tilbage her ned til, ikke? Ja. Okay. Så lige ud her. Stop lige ud her. Hvor er det ned? Rebel. Jeg løber. Hernede, hun kan sikkert ikke tåle vand. Hun er sikkert totalt... Hun er sådan en robot. Hun kan ikke tåle sådan noget. Det var hernede. Ho. Jeg tror ikke på døren. Okay. Hopper. Hvor er de andre henne? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Frej har skrevet, har en lighter. Jeg har også en lighter. Jeg havde den først. Hvor er de andre henne? Jeg ved det ikke. Okay! Okay! Oj. Nå, okay. Ja. Okay, han er så smart om Kugina. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay. Jeg tænder lighteren, så kan vi se noget. Vi er så færdige. Det er så bare roligt, hvis det går helt galt, så tænder jeg lige til din shorts. Det er smart. Du brænder mig! Du skal bare lade være med at lade metangasserne flyde. Okay! Holy moly, mand! Jeg skider med ham ikke gå den vej, det er helt sikkert. Den er skrald den vej. Jeg skider med ham ikke den vej. Holy moly, mand! Den kom bare frem og ville give dig et kys, den der. Okay, den blindgyde. Det var en blindgyde, kom King. Hvor du gør? Jeg gik sgu da tilbage. Jeg skal da ikke den vej. Jamen, jeg tænkte, at hvis hun var der, så havde hun da et eller andet at vogte der. Det kan være, hans plastikpenge var der, eller sådan noget. Det er tydeligvis ikke den vej, vi skal, mand. Ej, Din baller, hop nu ned! Hvad er det der bevæger sig derinde? Ikke noget. Det er bare vind, der blæser til eller andet. Okay, jeg håber, du har ret. Nej, det... Hvor så? Det er Judy. Det her spil, det er godt nok krig, vil jeg sige. Okay, så vi er fanget herinde, så vi skal gøre et eller andet. Du er fanget herinde. Åh, du gør... Nå, det var den vej. Okay. I see. Okay. Hvorfor er du så dårlig til at finde hjem? Oj, chok, jeg fik. Escape the plastic suit. Ja, vi skal løbe ned. Okay. Ned ad trappen. Jeg føler godt lige, at jeg kunne have brugt en gun eller et eller andet lige nu. Ned ad trappen, El. Alt, hvad du kan ned ad trappen. Jeg skynder mig. Okay, hun er da rimelig hurtig, er hun ikke? Der kommer da de der lange kløer, eller hvad det er, efter os. Jeg løber bare, jeg kigger slet ikke. Nej, det gør jeg. Jeg kigger også kun frem, men der kommer der et eller andet efter os. Jesus Christ, mand! Det er de mere syrede spil, vi nogensinde har spillet, de her. Okay, nu går det galt. Okay, jeg tror muligvis, hun har givet en overkrop af mig, da. Oj. Okay. Woo, we did it! Hvad sker der, mand? Der var en eller anden, der faldt ned der. Jeg tror, Frej faldt ned. Eller, det er okay. Jonathan. Der var en dør her. Oh my god. Gik du ind i den? Ja, nu loader den et eller andet. De har taget min lighter! Nej, de har taget din lighter af vores... Det her, det er overhovedet ikke uhyggeligt spil. Jeg er ikke blevet bange endnu. Nej, heller ikke mig. Det er standard spil, det er. Okay. Jeg sige. Du skal kravle i græs og buske.
Vi skal finde en port. Ja, men altså, det går meget langsomt. Hvad er det der derovre? Det er sikkert ikke noget godt. Det ligner lidt sådan, at man kunne finde Siren Head. Tror du, hun bliver til Siren Head her? Er hun Siren Head måske? Jeg så noget ud til højre, der bevæger sig. Jeg ved ikke, hvad Siren Head er. Jeg har ikke spillet det. Det tør jeg med mig. Okay. Jamen, forestil dig en Enderman med sådan en underlig hoved, der kan lave sirenelyde. Det lyder vildt fedt. Ja. Hvorfor er den her? Det er skønt, sidder det her. Er det en UFO, der er lige over til venstre? Det kan godt være. Jeg løber lige med dig. Det tror jeg. Vi tager broen her, kom Kine. Er der en bro? Ja. Ja, yes, vi tager broen. Dips, mand. Dips på broen. Ja, okay, hun går derover med en megafon. Ja. Det var fedt, hvis hun gik langt væk nu. Okay, jeg ligger bare her. Hun kan ikke se mig. Okay, jeg er død. Jamen, jeg er så død lige der. Hun fandt kom King Gaming i hvert fald. Okay, men ved du hvad, jeg løber lige. Jeg ved ikke, hvorfor hun så dig. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Ja, det kunne hun rigtig godt lide i hvert fald. Så fik du bare lige sådan en mad. Sløjtredskab lige i hovedet, du. Det vil hun en rigtig gerne eller sådan noget. En rundsav, du fik i hovedet eller sådan noget? Hun ville rigtig gerne lige vise mig, hvad hun lige havde der i hvert fald. The door will not open unless 3 ud af 3 duty power supplies are turned on. Okay, jeg har fundet døren, men vi skal tænde for nogle strømforsyninger. Okay, the power supplies are close by, står der. Jeg har fundet en hule. Den er nok god nok. Ja, specielt når man lige tænder sin lommelygte, så er det meget nemmere at finde rundt herinde. Jeg tænker, der kan jo ikke være noget uhyggeligt herinde, kan der det? Ja, hvor var den der port henne? Jeg har tændt en strømforsyning. Okay, så mangler vi kun én nu. Ja, det er mig i nærheden. Vi mangler to, ikke? Vi mangler én. Der står 2 ud af 3. Jamen, vi skal vel have 3 ud af 3, ikke? Jamen, så mangler vi også kun én. Nå, men jeg troede bare, der stod... Jeg troede, den talte nedad. Men det er rigtigt, ja, vi mangler kun én. Har du fundet en også? Nej, jeg ved nada. Jeg har fundet en bænk. Jamen, det er derfor, jeg synes bare, den startede ved 3 ud af 3, så jeg tænkte, jeg havde bare kommet til at vente den forkert. Så er den måde, de kørte op på. Jeg ved ikke, hvor hun er henne endnu, men jeg er henne ved de der køringer, der kører. Jamen, det er fint. Jeg er på vej over til UFO'en. Jeg løber forbi UFO'en nu. Forbi UFO'en! Eller tæt på UFO'en. Jeg er ved UFO'en. Okay, så skal vi lige passe på, fordi jeg har en med. Det kan da godt se. Er der ligger der og er bange? Ja, der er mig, der ligger her og bange. Okay, jeg løber lige. Okay, vi ses selv. Okay! Jeg fik med rundsaven eller støvsugeren eller hvad det var. Ja, det blev en sug. Det gad hun ned, men jeg ikke finde sig i det der. Nej, det kan jeg godt se. Og du spottede nede ved porten, kan jeg se. Ja, det gør jeg. Jeg har gjort det. Der var en hen, mand. What? Men hvem har så tændt? Jeg har tændt en, du har tændt en. Har Jonathan drengen har tændt en, eller har hun selv tændt en hende der? Jeg tror den første du fandt. Da teksten kom op til start med, der fandt du en. Nå, men jeg trykkede på porten jo. Okay, lige meget. Don't question it. Don't question it. Porten var en. Okay, så find en sav. Okay, op på loftet. Hvis jeg var en sav, hvor ville jeg gemme mig? Jeg har fundet en sav. Okay, fedt. Men jeg tror også, jeg blev spist af Judy. Judy, hun sidder på væggen derinde. Hvad for noget? Hvor er saven så henne? Den ligger inde i rummet med Judy. Judy, hun bevogter den med sit liv, eller sin underlige edderkoppe-agtige... Okay. Oj! Ja, det kan jeg se, Jeg døde, jeg blev også sad midt over der. Okay, så prøv at komme op igen, så lyser jeg på hende. Nej, jeg tror, de skal være slukket. Okay. Okay. Keep lights off. Ja, jamen, jeg har fået saven. Ja. Hvad? Du fik saven? Hvad fik du saven? Du sagde, at jeg skulle slukke lyset, så gik jeg over og slukkede lyset, så sagde Judy, værsgo, tag den her save, så du kom videre. Det var det, sagde, det var en fælde. Det var en fælde. Jeg gjorde det. Okay. Judy, you suck. Find en exit. Okay, der er en stikkontakt hernede. Har du noget, vi kan putte i? Judy er en stinkeprinsesse. Nej, jeg har ikke noget. Okay, men... Oi. Okay, slap off. Der er noget inde i rummet sammen med os, vil jeg bare lige sige. Har du kigget derop? Det lyder som en motorcykel, ikke? Der er motorcykel. Deroppe. Der er et eller andet. Okay. Ja, man, skal vi ikke have noget? Så går vi den her vej. Sådan. Yeah! Har vi gjort det, eller hvad? Okay. Hopper vi bare derned, eller? Ja, det er intet problem. Kan man sagtens. Okay. Jeg vidste med 100% sikkerhed, at der ikke var fall damage, så det er bare det er på den der ekskavator. Okay! Der er en centipede der. Vi skal under vandtanken der. Okay. Og så skal vi slå på hendes ben og sådan noget.
Kom, Keen. Jeg synes, det her spil har taget en uventet drejning. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Hvor du har gunnen. Du har købt gunnen. Ja, ja. Skyd ind, mand. Jeg ved ikke, om der sker noget det der. Okay, jeg er død, tror jeg. Eller blev... Jeg er død. Jeg ved ikke helt, hvordan. Og jeg tæver bare løs her. Virker det? Jeg tvivler, hvad man på. Det skal nok selv. Åh, Olivier, går den ikke i stykker? Jo, har hun ikke mistet nogen ben nu? Jo, jeg fnader hendes ben, mand. Jeg er bare ligeglad. Oh, the exit to aquarium, not possible. Not okay. Exit. Hvor er det, han? Oh, det er Judy! Okay, det kunne man tænke. Okay, så der er et eller andet sted, vi skal hen nu, kom King. Ja, der er et dyrt sted nu, mand. Jeg glæder mig. Det er sikkert heromme bag lastbilen, tror du ikke? Det kunne være fedt, mand. Jeg kan ikke se noget, Thomas. Prøv lige at tænde lidt. Man, Judy, vi er fanget hernede. Kan du lige hjælpe lidt en gang, måske? Altså, men der er en dør herovre. Men jeg ved ikke, hvor du er henne. To be continued! Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg gik hen til en rusten dør! Like videoen, fordi så finder Kom King den rustne dør. Very der nice. Der er bare se, venner. Det var jer, fordi I likede videoen, så fandt Kom King den rustne dør. Tak fordi I så med alle sammen. Det var rigtig mærkeligt, det her, vil jeg sige. Hvad siger du, Kom King? Det var rimelig uhyggeligt, faktisk. Jeg blev ikke bange på noget tidspunkt, men jeg forestiller mig, at du blev bange. Jamen, jeg er slet ikke bange. Jeg stopper videoen nu, så bange. Jeg er slet ikke bange. Hej. Hej.